Oh my god, man kan se sneen, der kommer forbi her. Oh my god, se. Prøv at kigge. Du kan se. Øj. Prøv at se. Se lige, se. Jeg er også klar, hun var helt vild. Se. Se lige. Se, se lige. Se. Du skal ikke gå med, din spad. Se. Det er så pænt. Ja, lige om lidt, for jeg får roller lidt nu. Wow. Ikke den vej, for helvede. Wow. Du skal også filme mig. Jeg gider ikke det her. Jeg gider ikke, hvad hunden er. Jeg skal altid et eller andet, Jose. Jeg er fans på YouTube, jeg synes. Den er allerede sat på. Og filme. Så er du nødt til at holde hunden, så kan jeg jo ikke. Jeg kan godt holde hunden. Wow. Jamen, jeg synes også, du skulle løbe væk, så jeg ikke kan se dig. Hvad? Jeg synes også, du skulle løbe så langt væk, så man ikke kan se det. Nu er der bukser kravler ned. Tada! Det sniger! Ja! Se! Se! Stop! Se! Se lige! Øj! Øj! Min pæne varmer ikke. Det er så pænt! Jeg skal bare have vejr. Det er ikke for vejret. Så jeg tager en små øj. Jeg kan ikke få vejret, lad mig få min smøg. Kig det, bu. Det var nemmere, hvis jeg tager en smøg i hånden. Det er smukt. Hvor skal du hen, Cindy? Hopla! Skal vi gøre det igen? Hopla! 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 Og en sidste gang. Hopla! Og så en sidste gang tilbage. Hopla! Okay, slap af. Nej. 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 Det ser skide godt ud, det her, Jose. Prøv at komme og kigge. Ja, men... Cindy. Wow. Lad os ud i rampelyset! Cindy, her. I skal ikke ud på vejen, her. Der ruller vi går her. Ja, men lige pludselig så ryger jeg på røv og albuer. Wow, det er dybt sne her. Så lige du kommer til at fryse røven. Er hun dum? En border collie fryser ikke. Hvad? En border collie fryser ikke. Gør det? Ikke på samme måde som andre hunde. Godt eller skidt? De er bygget til det, Jose. De er bygget til at hoppe rundt i de skotske bakker. Jolle! Ja, det er jo ikke lige i Skotland, vel? Hvad fanden er det så? Er det ikke Schweiz? Ja, eller Østrig, eller sådan en Tyrol. Heksedanse! Jeg gider altså ikke mere. Okay. Jeg skal ikke få noget. Wow, prøv at se, man. Det er sådan lige der juletræ, der står i baggrunden. Jeg skal nok.
Ja, nu skal du altså holde fast. Jeg kan godt holde fast. Bring it on. Ja. Yeah. Jeg føler mig helt snede. Wow. Du kan bare se det. Jose. Wow. Det får man rundt og tage billeder til sådan en julekort. Nej, prøv at se her. Du gør sådan her. Så, nu er jeg ved at få krampe i armen. Ja, det skal lige... Altså, når du endelig skal slukke, så skal du... Så på den, men du skal slukke lige farvel. Bye bye and Merry Christmas! Så er jeg den bedste. Det gør sådan en smart. Oh my god, it's still filming. Okay, let's try some fun. Just have to... 2 seconds. Kom nu, bare en enkelt en. Nej. Åh, kom. Sidste en. Kun en. Åh, kom. Jeg bliver tosset, hvis du gør det. Det er så sindigt. Okay. I wish I could. Så færdig. Prøv lige der. Dårligt kører, mand. Slinger i valsen. Okay. I'm gonna go now. Gonna take some pictures. Merry Christmas to Darren, Aiden, Glenn, Victoria. It's gonna be pretty embarrassing. Zach and all the other people. Casper, Marlene. Like Merry Christmas and Happy New Year! And Happy New Year! Put up the everyone. Like last Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Woohoo! Bye bye.